Hej, og velkommen til Simones Vegan Beauty. Allerførst, tak fordi du kigger med. I dag skal jeg vise jer, hvordan jeg glatter min peruk. Det er en high heat fiber peruk, og den kan tåle op til 160 grader. Men lad os gå i gang. Jeg placerer simpelthen perukken her på. Som hvis det havde været mit eget hoved. Nå, lad os gå i gang med at få glattet den her high heat fiber peruk. Det er jo ret vigtigt, det er en high heat. For så kan den ikke tåle varme overhovedet. Men jeg har lige startet med at sætte håret op med de her klemmer. Som I kan se her. Og den er ret godt igennem inden. Så brugte jeg lige denne her til at få ret den godt igennem. I kan se her, der ved den altså ikke. Den er lige... okay. Lige pas lidt på måske. Men der er nogle knuder hernede, der lige skal rettes ud i hvert fald, inden man begynder at... I kan se, det vil næsten ikke. Så den trænger til det. Og lige få lidt varme. Jeg bruger sådan noget silikonspray. Når det er sådan en high heat, så skal den stadigvæk have noget beskyttelse. Den kan ikke tåle, at man bare lige putter varmen på. Jeg starter med sådan en her. Jeg starter med sådan små baner. Det skal ikke være alt for meget. For jo mindre man kan gøre det med, jo mere lækkert bliver håret. Lige her igen. Og så kører lige bukker lige jernet sådan lidt indad her, ikke? Sådan her indad. Det har noget at gøre med spidserne hernede. Så de ligesom bliver bukket lidt ind her. Det bukker lidt ind, ikke? Der. Nå, nu har jeg lige kørt med jernet på det her. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, hvor lækkert det ser ud. Meget mere blødt, end hvis man for eksempel lige tager det her. Det ser sådan lige lidt stift ud. Det her er jo bare blevet... Altså ligesom nyt igen. Det er faktisk imponerende, hvad de kan gøre, det her sådan et glatjern, at det lige kommer på. Altså det er også en af de ting, som der gør, at jeg faktisk til hver en tid vil vælge high heat. Det er netop, så man kan gå ind og gøre det her. Lige give det sådan en opfriskning. I kan se her. Altså det ser ikke godt ud, vel? Man kan jo faktisk slet ikke få kam. Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan slet ikke få den igennem. Det er bare sådan helt små knuder hernede, og det er flosset, og ja, nu kan I prøve at se her, når jeg lige får kørt det her glatjern igennem. Det bliver altså noget helt andet. Får lige to gange. Og så tager jeg lige kammen her og kører igennem igen. Lige for at få samlet hårene hernede, eller fiberne. Og stadigvæk lidt knude det her, kan du se. Det ved den ikke helt. Men altså, den har jeg også fået rigtig mange gange efterhånden af det her glatte jern. Jeg er ved at gå i gang med femte måned med denne her peruk. Synes jeg bare så meget godt. Det kan godt være lidt kedeligt for jer bare at sidde og kigge på det her. Så jeg får det lige ordnet, og så kan I se det. Så har jeg faktisk fået den glatte. Hele vejen rundt, og lige ved at gøre det sidste her. Og så synes jeg da lige, I skal se resultatet. Nu har jeg bare sådan en utrolig tæt siddende kam her. Og den kan jeg så bare lige række igennem håret nu. Det kunne jeg absolut ikke før i hvert fald. Kan I fornemme det? Det er jo noget helt andet nu. Og det er fordi, det er sådan high heat, at den så kan tåle at blive glatte.
Jeg vil lige sige, nu siger jeg, at denne her kan tåle 160 grader på ved glatjerne. Selvfølgelig skal man lige gå ind og undersøge, om ens peruk også kan det. Måske ikke er der nogen, der kun kan 130, men hvad jeg ved, så de fleste high heat, de bliver lavet, så de kan tåle 160 grader. Og så er den egentlig bare klar til at få på igen. Ja, man kan da godt se en forskel, ikke? Man kan i hvert fald mærke den. Det er jo lidt, at I ikke kan. Jeg håber, at I synes, at den her video var brugbar på, hvordan man kan glatte sine high heat fiber på ryg. Hvis I har nogle spørgsmål, så skriv dem hernede, så skal jeg svare på dem. Men giv det et like, og jeg følger endelig med. Vi ses ved. Hej!